Verstanden. Hvis et fly styrter ned bag fjendens linjer under en international mission, skal besætningen vide præcist, hvordan de redder sig selv. Det lærer de på flyvevåbnet Cæsar-kursus. Vi følger fire flyvere over fire døgn. Fra teori til praksis. Dag og nat. Ready to copy position, over. På land og fra luften. Det handler om kunsten at overleve. Onsdag aften sidder Peter og Brian i helikopteren, klar til afgang. Senere bliver de smidt af på en pløjemark. De aner ikke, hvor de er, og lige nu ved de ikke andet, end at kurset slutter fredag. Det er sidste gang, at instruktørerne ser Homer 2 i meget lang tid. Har du det hele? Ja. Har du backpack på? Ja. Et andet sted i terrænet er Thomas og Tobias lige blevet smidt af. Nu skal de hurtigt finde et sikkert sted, hvor de kan få overblik over, hvor de befinder sig. Ready to copy. Tobias tager sig af den indledende radiokontakt med overvågningsflyet. Imens holder Thomas øje med, om der er fjender i området. Papa, Lima, Golf, Papa, Romeo, Alpha. Over radioen får holdet nu at vide, hvor de skal søge hen. Tango, Romeo, Romeo. Og så er Homer 3 på vej. Jamen, så er vi jo klar til overfærd. Inde i kommandocenteret er det blevet tid til vagtskifte. Indtil nu er alt forløbet fint. Holdene er styrtet og følger procedurerne nøjagtigt, som de har lært. Men det er stilhed før stormen, for i løbet af de næste døgn bliver der nok at se til. 170. Ude hos Homer 3 er det Tobias, der tager sig af navigationen, og det passer Thomas fint. Det går fantastisk. Lige nu. Det er en succes. Det kører for os lige nu. De er på vej ud for at mødes med de specialstyrker, som vil hjælpe dem videre, men tiden er knap. Vi har 1 time og 40 minutter til at gå 8 km. Men selvom de har travlt, så bliver det igen Thomas, der står for radiokommunikationen. 22. Hvad holdet ikke ved, er, at det vrimler med fjender i området. Fjender, som kan se alt, hvad Thomas og Tobias laver. Nej, du bliver med. Jamen bare hurtigst muligt over. Nu. Lige på højre side. Gå. Og så sidder Homer 3 i saksen igen. Ned væk! Ned på jorden. Hvorfor skal I løbe sådan? Sådan er det jo nok også i det virkelige liv, ikke altså? Vi er soldater, der skal være nogen efter os. Men der er andre steder ude i mørket, hvor det står endnu værre til. I løbet af natten mister kommandocenteret forbindelsen til Peter og Brian. Radioen er død. Torsdag morgen gør hjemmeværnets folk klar til at lægge maksimalt pres på flyverne ude i terrænet. Det er dem, der kurset igennem har ageret fine styrker. De næste mange timer er det dagslyset, der er den store udfordring for holdene. Inden i kommandocenteret har instruktørerne registreret holdenes position. De får automatisk koordinatet, når nødradioen bliver tændt. Fjerne, de ligger hernede. Men der er et hold, der ikke kan mærkes ind på kortet. Ingen respons. Jeg har prøvet at sende den 2 gange. Ja. Homer 2, altså Brian og Peter, er forsvundet. Status på Homer 2 det er, at det ligger i et overdagningsområde. Og den sidste besked, vi har fra dem, den er fra klokken 2 i nat. Selvom de skulle melde ind hver time, ser det ud til, at holdet har haft radioerne slukket. Og instruktørerne er ikke i tvivl om, hvad det betyder. At de ikke følger proceduren, når de ligger og sover. Skvader, Mikler. Ja. Sagt mig.
Nu må instruktørerne selv køre ud og lede efter de forsvundne flyvere. Og imens cirkler et fly hen over det sted, hvor Homer 2 sidst havde nødradioen tændt. Håbet er, at lyden af flyet vil vække dem, hvis de sover. Men det viser sig at være noget helt andet, der har fået Peter og Brian ud af soveposerne. Hjemmeværende har fanget dem. Jeg har lige hørt på radioen, at de har taget Homer 2. Er det rigtigt? Ja, men kan I ikke lige holde på dem? Imens ude i Homer 3's lejr går kurset helt efter planen. Vi har fået at vide, at vi skal have kontakt med nogle specialstyrker, som vil hjælpe os kl. 18.45 Zulu. Så det skal vi være klar til. Det betyder, at Thomas og Tobias nu har 8 timer at slå ihjel. Nu er jeg jo lige ved at lave varm kakao til mig selv. Nu skal de i gang med at finde det helt præcise sted, hvor de senere skal linke op med specialstyrkerne. Og takket være undervisningen i feltkundskab, kaster de to sig nu ud i at lave et bål, så de kan få tørret deres våde tøj. Ude hos Peter og Brian er kursusleder Simon Tollerod dukket op. Jægersoldaten Ellie er med. Hej. Det er ham, der skal give de to flyvere en opsang. Bare lige tage et par støvler på, så er det fint. Hvordan går det med radioen? Den har vi ikke haft tændt siden i morges, tror jeg nok. Hvorfor ikke det? Ja, vi har været væk. Ja? Og så har Brian han har haft ondt i maven, så vi har prøvet ligesom at se, om vi kan få så meget sol som muligt for at komme over herhjemme. Ja. Det vi skal gøre her, det er, at vi skal træne de her procedurer. Og I skal bevise over for os, at I forstår. Har I noget at sige til det? Det skulle også være lige ud af landvejen. Skal vi lige give det en skalle, og så komme ind i kampen? Ja. Holdet var meget tæt på at blive smidt ud af kurset, så nu skal der 100% styr på procedurer og præstation, hvis de to ikke skal dumpe. Jeg har det hjælpet til. Jeg har gået og haft under maven hele natten. Men det bliver da udenbart ikke til højde, bare. Vi har prøvet på at få så meget søvn som muligt, så han kan komme ovenpå. Og så Brian, hvordan ser det ud? Ja, nu må vi se. Det kan også ske, at jeg er nødt til at melde fra. Udsigten til at gå kurset om har åbenbart gjort indtryk på Peter. Han ved, at det er ham, der må tage ansvaret, hvis holdet skal klare sig igennem.